Det er fordi, jeg er så generet, så en gang skal jeg være den første. Det går, piger. Ja, jeg mødtes med Claus for cirka 2 år siden. Og der kom Claus med ideen om at lave noget festival i Grenaa. Vi gik i stedet hen her i byen. Det blev ikke vel modtaget. Så gik der et år, hvor vi gik og rystede hovedet. Så sagde vi til hinanden, nu gør vi det fandme. Vi gider ikke det der nej. Og så har vi haft utallige møder og oplæg og sms og ring og hej. Jeg vil gerne sige til jer, der er en film, det her en kort og en lang, og det passer på os to. Men vi arbejder utrolig godt sammen. Og Claus, han har knoklet. Giv ham lige en stor hånd. Ham har I meget at takke for. Men det er sådan, at en kort og en lang er sgu ikke nok i sig selv. Så efterhånden vi kom længere hen med vores tanker, så kontaktede vi en part, som vi vidste havde en spændende person hos sig. Og det var Carsten Thyssen fra Shopee City. Carsten, hvor er du? Ja, giv ham med hånd også. Fik Carsten taget med sammen. Det er sgu en god idé. Det er bare Shopee City op i. Og Carsten og Dorte og hvad I her alle sammen har været en stor hjælp. Kirken har spillet med. Alle mulige sponsorer. Alle har gjort en kæmpe indsats for, at det her skal blive noget. Tusind tak til jer alle sammen. Og så får jeg visket i øresneglen, jeg skal huske, D.S. Smith. Det er sådan, at de billeder, vi har hængt op, det er jo en lokal kunstner, det her fritidsmaler, det her Fritz Jensen. Og han har sat sine billeder til rådighed for os. Og det er D.S. Smith, det gamle Danepark, som har bekostet og behaget for den lavet, og vi er meget glade for. Kommunen, der er så mange, der har hjulpet med alt muligt. Tusind tak skal I have for en kort og en lang Claus og Poul. Tak skal I have, og tak til jer to. Og når Paul Novak, han er så rå, så han kan optræde uden jakke, så kan jeg også. Så nu er jeg smitten. Se, jeg bor i København til daglig. Jeg bor på Østerbro. Og jeg har sammen med andre gode Beatles-folk forsøgt at få forskellige arrangører i København til at lave en Beatles-festival. Og ville de det? Nej. Det blev til et par koncerter. Det var også fint nok i forgårs. Men hvor skal man tage hen i Danmark? Man skal tage hen til det centrale Danmark. Grenaa, hvor er det bare skide godt. Og det skyldes ildsjæle, og det skyldes opbakning, og det skyldes, at man er i et godt område af landet, at man er i en god kommune. Det var stikordet til mig selv til at præsentere borgmester Jan Petersen. Værsgo, Jan. Og så skal jeg jo lukke ned nu. Det er 3 gode dage i midten af landet i Grenaa. Kommunen har spillet en beskeden rolle. Vi har hjulpet med lidt håndører. Dem har I så øvrigt selv betalt ved en anden lejlighed. Så har vi også haft gode folk fra kommunen, der har gået og hjulpet sådan med lidt praktisk, så I fik adgang og fik opbakning. Fordi de her 3 dage, de er skabt af folk, der er frivillige, og det er groet nedefra. Og det er bare sådan noget, som er typisk for os. Det kan vi det her. Og det bliver vi ved med. Men nu er det næsten slut for Beatles-festivalen. Der er lige lidt 3. halvleg nede i pavillonen. Det har I nok opdaget, så der kan I jo fortsætte ned. Ellers så kan I jo fortsætte aftenen og tage pinsen med. Og jeg skal ikke komme med nogle kommunale opfordringer til, hvordan I skal bruge jeres kommende dage. Men jeg bemærkede, hvad der stod på t-shirtene hos de frivillige. All you need is love. Så med det skal jeg så erklære den her herlige festival for slut. Og så ses vi garanteret, når andre eller de samme ildsjæle, de får nye gode idéer, og så skal vi til at rode pengekassen igen. Men tak fordi I gjorde det, Paul og Claus. Og tak for alle jer andre, der også deltog i det her frivillige arbejde. Og selvfølgelig også tak til Shopee City Grenaa, som spillede med fra Open by Night og spiller med hver gang vi i fremtiden også laver noget stort, som viser, at Grenaa er i midten af landet, og Grenaa er på landkortet. Så ha' en god pinse! Tak skal du have. Og helt slut er det jo altså ikke endnu, fordi vi skal høre et helt album mere. Og så skal jeg lige sige, at efter det album, vi skal høre, så er der jo afterparty nede på pavillonen. Da The Beatles havde lavet A Hard Day's Night, pladen, så kunne de jo godt